Jeg vil læse endnu et digt af I.P. Jacobsen. Han kalder det, du kalder mig tavs og melankolsk. Det er vel en form for selverkendelse. Du kalder mig tavs og melankolsk. Du kalder mig tavs og melankolsk. Måske. Rent nægte det, mægter jeg ej. Kådhedens nisser forlod mig. Måske. Tænkningens ånder fordrev dem. Hvorfor er jeg tavs? Hvorfor melankolsk? Ved jeg det selv? Kun lidt er det meget, jeg mægter at fatte. Mindst af alt om mig selv. Tanken man gerne i former vil tvinge. Verden siger, tænk sådan, tænk ret. Min tanke tåler i tvangen. Den strid måske, den hævden måske, af mit fremtidsvalgsprog har mig alvor enten. Så vær det, hævdes det skal, jeg siger det frit. Friborgen er jeg, og jeg tænker frit.